god lørdag. Så blev min video uploadet med Living in a Box. Vi kan også lave en ekstra. Så få det pakket væk der, for min økonomi er jo sådan brudt sammen. Ja. Jeg har ikke penge til sådan noget. Så jeg har jo 0 kroner i januar og 0 kroner i februar. Tilbage af min førtidspension. Men det er fordi, jeg er frivilligt. Jeg går og afdrager på min gælds og retsskat. 7.000 kroner om måneden, så jeg kunne også bare vælge at lade være med at betale afdrag til mit online-lån og kassekredit, så vil jeg have 6.000 mere om måneden. Det synes jeg ikke er en god idé, fordi jeg har gjort det 7 år snart. Jeg mangler 5 afdrag, så det er dumt at stoppe. Jeg mangler 5 afdrag på 48. Jeg skal også flytte og genhuse og sådan noget. Jeg mangler masser af ting og møbler og sådan noget. Så hvornår jeg nogensinde får bygget sådan en boks der, det ved jeg ikke, men jeg får bygget den en gang. Så det er så det eneste, jeg bliver færdig med livet, det er måske det at bygge en kasse, som ryger i containeren, når jeg ikke er her engang. Så står der en stor boks i min stue. Så den der kommer og tømmer min lejlighed, du sundt over, hvor jeg har sådan en stor kasse i min stue. Så nu er den i containeren så, men det må så være sådan. Det kommer så på min, det eksisterer så på min YouTube-kanal. Så den også lukker en gang måske. Så nej, jeg kan godt bruge sådan en box selv til at have noget sjov ud af til indhold til min YouTube-kanal. Til sådan en lille båd, ja. Sagt, det kan også, skal også kunne skille sig, det kan ligge bag en station her. Nej, det skulle kun, må lige se, jeg har fået varme på, jeg synes der er koldt. Der er varme på der. Jeg har vist tjekket det, men lad os lige tjekke en ekstra gang, jeg skal lige stille et glas cola. Nej, så gang for at køre kort og en bil og sådan noget. Så, men du er så snart 60, det ser ikke, altså ikke for lyst ud lige nu med noget som helst. Så der er økonomisk krise og inflationer. Så, men jeg blev nødt til at, men jeg er så heldig, jeg har en førtidspension, der er så mange. Der er på kontanthjælp og sådan noget. Dem på kontanthjælp har endnu mindre penge end jeg har. Så er de også presset, og de skal jo aktivering af en mulighed så. Nej, altså den her boks skal jo kunne, skal kunne skille sig jo, så putte den i en bil jo. Så er der sådan nogle plader der på 75x75 cm. Så om jeg synes, skulle prøve at, hvis jeg nu lige frem tænker mig også, så skulle ligge og sove i den en gang, så er altså en bedre idé at gøre en 75x75. Jo. Men der er jo meningen, jeg vil skal lave sådan, at siden skal kunne trækkes ud 40 cm, så det behøves ikke at være. Den så altså mere kompakt er 70x70, altså bedre der. Og så have sådan en side der, man lige trækker 30-40 cm ud. Man trækker siden ud på en eller anden måde der. Det skal alligevel være noget ekstra plads, hvis det skal være sådan en salgsbod. Der er så ikke særlig meget plads at gå på. 70x75, så men det må jeg jo forsøge at lave forskellige versioner, som sagt, det kan jo skille sig ad, så jeg kan både, den kan jo både være med en fast side, og man kan også bare skille det der ad, jo. Og så den anden, det er sådan en anden halv boks, man skal bygge, der kan skyde ind der. Så der er jo sådan, kan godt være, der skal så bare bygge sådan en ekstra boks, så det er jo så bare en grundboks, og så har man en anden halv boks der, som man trækker ud ligesom skuffe, jo. Som jeg forestiller mig med sådan nogle hylder der på cirka 30 cm, man lige kunne klappe op sådan nogle hylder der. Så man kan stå og mad, og så er der så 40 cm bredere i gulvet, så det er meget nemmere, hvis man skulle ligge ned og sove på en madrasse.
Så, men det er ikke noget, jeg behøver så spekulere helt vildt over, så men der er mange måder at lave det på, men hele ideen er, at man kan få en i en lejlighed, man kan få en i et kælderrum, også når den står på sådan en vogn, og man kan trille den ind i et kælderrum, hvor kælderrumsdøren er 80 cm bredt, den er måske lige så bred som den her. Den her dør er 76 cm der. Så det er derfor, jeg godt vil have det, hvis det skulle være til min lejlighed her. Så vil jeg godt have det 70 cm, for de der rør, de er tilfældigvis, de er i 70x70 og 80, de er 70, 60, 70, 80, de er sådan nogle standardmål. Men man kan godt få skåret dem ud, for hvis de er 70x70, så kan de altså komme ind. Der er jo ikke mange døre, der er smalere end 70 cm. Så det bliver for eksempel den her dør, den er kun et par 60. Men der er ikke normalt, der er ikke nogen hoveddøre. Og kælderrumsdøre, der er smalere end 70 cm normalt, ja. Så. Nej, det gør ikke noget. Den er sådan lidt smalt, så bliver det nemmere, og hvis man skulle trække rundt med den på en cykelstige eller på et fortov, så er den smalere, så passer den i bredden. På den der vogn er jo heller ikke mere end 70 cm bred. Det er jo det, den der transportvogn. Den er tilfældigvis også 70 cm bred. De er 70 gange 1,5 meter. Så passer den i bredden, så er der ikke noget, der stikker ud. Så man skal gå og trække sådan en stor boks der på fortorn. Så ikke fordi vi skal sidde og kigge på alt, når nogen mener, den var der. 70. Det der lærervogn var lidt smalere. Lærervogn hed den. Ja, lærervogn, det er sådan en terminal, der går til klukker og varer ned fra hylderne og sådan noget. Det er en lagervogn, den der. For eksempel, den koster 2.500, den her. Så den er 1,20 meter x 70 og kan holde 500 kilo, så den kan jo sagtens holde sådan en Casio. Så den her så 5 cm længere, 5 cm smallere. Så 4.300, så det er sådan en lidt billig model, den her. Sådan en no-name, nej, det er det ikke. Jeg tror, det er den bedre model, det er den her. Nej, de har sådan en der, men det er så i, med luftgummihjul. Men det er luftgummihjul, betyder altså, at de kan punktere. Så er der sådan en med massive hjul der, men den er kun 1,60 meter. Nå, det bliver så også en lagervogn, de der. Altså, der er også sådan en, der er ekstra kort. Den er 1,20 meter lang og 69 cm bred. Nej, det er så sådan en som men det koster altså 12.200. Den er 70 cm bred der. Men der var altså også 70 kilo sådan en. Men altså ikke en, man kan ikke lige bære den op ad trapperne. Så med et eller andet grund,
Nej, den er, det er den der i massive hjul. Den var 41 kilo, sådan en her. En meter 20 gange 60. Men det er, så må det bare være sådan en med luftgummihjul. Eller man kan også bare billig. Jeg har ikke så mange penge, jo, så prøv så ikke at prøve at købe det dyreste. Hele tiden bruge det dyreste. Jeg synes bare, at det kunne være godt at få noget, der ikke kan punktere. Men der er der så også den her. Så skal bare være noget. Den koster så 2.500 sådan en her. Så, men jeg kan jo bygge den i min stue, så at det er så det der, jeg skal også flytte og genhuse, så jeg skal flytte og genhuse, og jeg har 0 kroner i januar og februar. Der er inflationer og kriser og sådan noget, så ved du hvad, om jeg nogensinde jeg kan gøre det, det er jo ikke lige det, jeg skal bruge 10.000 kroner på det. Jeg mangler også en gamercomputer og sådan noget. Så der kommer vi lige skulle pakke det væk. Får det lige at pakke væk og tænke på noget andet. Så, men jeg skal have sådan en lærevogn en gang. Så jeg skal ikke den rigtige skuffe. Skuffen, det er fordi, at der er noget, der stod imod her. Ej, jeg har tænkt på noget andet, så det er ikke lige det. Jeg har ikke nogen penge, og høje elregninger, så flytter og genhuse og så. Så, men en dag vil jeg bygge sådan en. Om nogle år. Men så sker der ikke så meget, så går vi flere år der på at bygge. Så jeg kan købe nogle aluminiumsprofiler en gang. Jeg synes, du skal lave noget andet.